Ups, det var slutningen. Vi begynder i stedet her, hvor min hund vist kraftigt overvejer sin grad af loyalitet. Fy for pokker da. Jamen altså, det er jo en form for cue til at sige, vi stikker sgu af. Vi skal til Bornholm, Solskinsøen, og det kan jo ikke være bedre næsten end i sådan en måde vejr her. Jeg har pakket mine solbriller. Og så er der den der afstressende følelse af, at i sekundet, man kører ud af sin indkørsel, der er ikke mere, man kan gøre, der er ikke mere, man kan pakke. Man kan kun komme i tanke om de ting, man har glemt. Og så ellers egentlig bare nyde det. Selvom vi har glemt pas. Vi har glemt pas, vi har glemt min hovedpude. Men heldigvis har vi husket højt humør i rigelige mængder. Og så selvfølgelig et kørekort, vi også kan bruge som legitimation, når vi snupper smutvejen over Sverige, over Øresundsbroen, videre til Ystad, og herfra med 1,5 times færge til Rønne. Ja, det er fedt det her. Og det var ikke det her, vi kørte fra. Nej. Det er det her, vi kører mod. Det her med at køre over en bro for at komme til et andet land, andre grænseovergange, er noget mere undervældende. Det her, det er sådan, this is how you do it. Det er portalen til Sverige. Præcis. Jo, men vi må prate svensker nu. Ja, god plan det her. Så et lille rejsetip er at tage et pitstop i Sverige. Men ikke bare et pitstop i Sverige, tag et pitstop i udsigtspunktet ved Øresundsbroen. Det ligger lige efter broen, og så får man det her. Det er saftsusme, der er flot. Det er sjovt, fordi jeg kan huske så tydeligt som barn at skulle på skoleudflugt. En hel nat tog det at komme til Bornholm, og nu er det jo bare virkelig noget andet, fordi ja, hvad har det taget os? 20 minutter over broen, og så en time over Sverige, og så med Ystad. Og så tager det 1,5 time, tror jeg, med færgen fra Ystad til Rønne. Altså i forhold til at ligge i en gøjseng i 7. klasse, selvom at det var fedt, så synes jeg, det er mere overskueligt nu. Og så synes jeg også bare, det er hyggeligt, det her med at køre igennem Sverige på den her måde. Lige sådan nå at få snærten af de svenske skilte. Det er bare en lille smule mere eksotisk og lidt mere sådan ferieagtig følelse. I kombination med, at det faktisk er hurtigere. Hvad er temperaturen? 20 grader! Jeg kan ikke begribe heldet med det her, men altså... Sindssygt. Hvad siger færgen så, Liva? Siger den... Miau. Den siger sol og klart vejr i sigte. Sammen med besætningen vil jeg godt byde jer velkommen. Efter en stille start, så er vi udsat, så holder jeg på maskinerne og farven siger det svarer til 60 km i timen, og den fart gør, at jeg forventer en planmæssig ankomst. Feels like home, we got no plans.